Kære DTU'ere, da jeg var dreng, der sad jeg og så månelandingen på tv. Og det var det øjeblik, jeg besluttede, at jeg ville være ingeniør. Jeg er stadig fascineret af rummet, og derfor sad jeg selvfølgelig også og så Mars-roveren Perseverance lande på Mars. Perseverance safely on the surface of Mars, ready to begin seeking the sands of past life. Og det, der gør det særligt, det er ikke alene det, at det er en Mars-rover, men det er det, at der sidder faktisk på den rover et stykke fantastisk DTU-teknologi. Det er udviklet her på DTU Space, og derfor så er jeg taget herud i dag for at tale med et par af kollegerne, John Leif Jørgensen og René Forsberg. Rigtig hjertelig tillykke. Jeg synes jo, det er fantastisk, at nu kører der DTU-teknologi rundt på Mars' overflade. Det er vi alle sammen enormt stolte af. Den her teknologi, som I nu har fået helt derop, hvad skal der egentlig til for at få det til at spille? Altså, det der er problemet ude i rummet i forhold til her, det er, at ude i rummet har vi vakuum, det vil sige, der er ingen luft, så vi kan ikke bruge køling på samme måde, som vi har, eller fordeling af varme. Der er stråling, som ødelægger elektronik og materialer simpelthen, og det går faktisk ret stærkt. Så man kan ikke bare tage almindelig teknologi med derud. Og så er der det der med, at der er kulde og varme, som vi ikke finder andre steder. Og de her tre ting gør, at man bliver faktisk nødt til at gentænke alt, man sender ud i rummet. Man kan ikke bare tage en mobiltelefon og sende derud. Den vil gå i stykker alt for hurtigt. Så der skal rettes til. Men det er faktisk sådan, at vi skal bare udvide det, menneskeheden kan i forvejen. Det er selvfølgelig både en vanskelighed, men det betyder samtidig også, at vi laver nye metoder hele tiden, som så bliver brugt tilbage her på jorden. Nu har jeg lige været nede i kælderen og snakket med John Leif, og der har vi hørt om, hvordan man sender teknologi ud i rummet. Du bruger selvfølgelig også en masse teknologi, men hvor John Leifs teknologi flyver ud i rummet, så kan man vel egentlig sige, at du bruger det, der kommer, hvor vi kigger ned på jorden, så vidt jeg har forstået. Ja, det er lige præcis det, vi gør. Vi har en fantastisk god symbiose. John laver hardwaren op til rummet, og vi er primære brugere af det. Og specielt nogle af de satellitter, som vi har haft rigtig meget succes med, det er jo Grace og Grace Follow-on-missionerne, som DTU lavede stjernekameraer til blandt andet. Og der er jo fuld opmærksomhed. Det er jo helt fantastiske missioner, som pludselig kan måle alt, hvad der sker med bevægelse af vand, afsmeltning og is på jorden. En af de ting, der er jo helt afgørende, det er, at man kan måle for eksempel Grønlands indlandsis, hvor meget den smelter, hvor meget en Arktis smelter. Og det var indtil satellitten kom op, der var det jo næsten ukendt. Der var kæmpe diskussion. Så det vil sige, at det I laver her, det kan faktisk direkte bruges i forhold til at vurdere klimaets udvikling, og måske også, hvad vi mennesker kan gøre for fuldstændig. Det giver simpelthen et øjebliksbillede af, hvad der sker, og alle de folk, der udtaler sig om fremtiden, de bruger selvfølgelig de her lange tidsserier, vi nu har for rummet, til at tjekke, at deres modeller er rigtige. Så vi gør rigtig meget omkring udnyttelse af space data på forskellige niveauer. Og den her Grace er virkelig en tyngdemåler, 2 satellitter, der tracker hinanden ultrapræcist i rummet med laser og med radar. Men satellitten kan jo altså ikke se ud i fremtiden, det kan man ikke endnu. Men vi kan komme med de her data, hvad sker der, og hvad er der sket de sidste efterhånden 15-20 år nu, og passer modellerne. Det var så et par fantastiske eksempler på DTU-teknologi, når den er allerbedst. Vi har hørt noget om, hvordan den teknologi rent faktisk kommer til at betyde noget. Ikke bare for vores evne til at udvikle ny teknologi i vores allesammens hverdag, men bestemt også kan fortælle os, hvordan vi kan få nogle svar på store, komplekse problemstillinger, som hvordan udvikler vores klima sig, og hvordan skal vi indrette os som følge deraf. Så uanset om det er rummet, vi kigger ud i, eller får data ned fra, så handler det jo endnu en gang om, at det vi laver på DTU, det er teknologi for mennesker.